så herinde den hvide jomfru blev sat i husarrest. Og den eneste selskab, hun havde i et stykke tid, var en stor hund, der var her på slottet. Fordi hun havde sidste været sammen med en laverstående. Hey. Prøv lige med. Skal jeg få den lampe? Nå, den kan lave 2 funktioner. Men prøv lige at se her. Det er ligesom, kan I se? Den måde vandet løber fra. Ja. Ligesom om det er delt op. Hvorfor må man så selv det her? Men hvis der er nogen til stede, så giv os et tegn. Eller giv mig et tegn. Kan jeg gøre noget for at hjælpe jer? Giv mig et tegn på, at du er her. Fortæl mig hvorfor. Er du rende hvileløst rundt her? Mark, fortæl hvad det er, du laver. Lars og Mark, bare fortæl hvad det er, I prøver på. Vi prøver bare at se, om det var hund. Lede efter lige nu af bilen. Ja. Jeg skal også sige det. Jeg kan mærke din kulde over mig. Men jeg vil gerne have, at enten du fortæller mig noget, eller at du rykker på en genstand, slukker mit lys. Bare én ting, hvor jeg kan se, at du er til. Jeg vil virkelig gerne prøve at hjælpe dig. Men du er nødt til at fortælle mig et eller andet. Du er nødt til at gøre et eller andet, hvor jeg ved, at du er her. Er du okay, Simon? Mm. Jeg tror, det er for tidligt. Så vil vi gå ned og holde vores første hvil, mens vi lader op til klokken 12. Kender vi meget to? Kommer ikke? Ja, jeg tror bare, vi kom. Skal jeg bare slukke kameraet? Så lys. Så stopper den helt.